Jobbet har været lidt pressende den sidste måneds tid, over halvanden måned, hvor jeg ikke har uploadet her til kanalen. Den har været virkelig stram, og ja, mine stressniveauer har været deroppe. Det begynder at komme nedad. Jeg vil bare lige, så I så, jeg er ikke med makeup. Det er længe siden, jeg faktisk har haft en makeup full face. Så det er lidt en treat for mig selv. Og vi skal høre noget støj i baggrunden, så fordi jeg lige min opvask og kører den lige på det aller sidste 13 minutter også, og eller vinduet åbent, så I kan nok høre lidt motorstøj og noget fuglekvider. Så ja, men jeg vil lige komme ind og sige hey, ja, og ja, jeg har det faktisk godt, jeg har det godt, så ja, sådan er det altså. Jeg kan, ja, det er det, når jobbet tager meget ens tid, og jeg bare sådan bliver one. Jeg bare bliver snæversynet og fokuseret på det, men hvis I nogen af jer, hvis I nogen af jer er med over på mine audio-knæser, mange tak for det, så kan I se, at jeg har faktisk uploadet et par nye audios, så jo, det kører faktisk også fint, det er sådan, stop, så kommer man langsomt op af, så jo, og så med nogle af dem, der er bare sådan, wow, altså det, der jeg lavede lige på som min første audio, der fik jeg altså noget af et chok. Jeg var bare sådan lige sådan der, så var der bare over 100 views på den, eller 100 listens, skal vi jo sige, fordi der er ikke rigtig meget at se på, når det er sådan. Prøv at gå lidt mere hen og sige, nu skal vi lige sådan streamline igen. Altså min seneste audio, hvor sådan er del 2 af en serie, der har jeg gjort det lidt mere, hvad kan man sige, interactive på en måde. Så der sker lidt. Prøv at komme lidt derind over. Og så ja. Men ellers går det godt for mig. Altså jobbet er stadig sådan lidt kan jeg komme væk derfra. Men nu har jeg haft nogle fridage i rap her. Sidste uge havde jeg så det var sådan tirsdag til torsdag, hvor jeg havde 3 dage fri, og så havde jeg lørdag, søndag, mandag fri herop til den her uge, og det var altså bare lige, jeg kom helt ind i feriestemning der på dag 3, dag sidste uge, der med torsdagen. Det var så lækkert. Det var så lækkert, så jeg begyndte at komme ind i feriestemning. Men nu kommer jeg lidt en travl tid i møde igen, sådan fordi nu skal jeg udlånes her fra lørdag. Så skal jeg være i den butik, i den Netto, nærmest 14 dage frem. Hvis ikke mere, jeg ved det ikke endnu, jeg kan ikke se det på min vagtplan. Så indtil videre kan jeg se, at jeg skal være der til og med den næstsidste uge i juli. Så ja, det bliver lidt stramt, for den Netto, jeg kommer ned i, den er jeg ikke så glad for at være i. Jeg er ikke så glad for at være i den, altså. Sådan er det. Der vil altid være nogle butikker, hvor man bliver ude, og man siger, her kan jeg ikke lide at være. Her kan jeg ikke lide at være, og der er ikke rigtig noget kammeratskab, og ja. Det er bare lidt for meget, og det er så også, man kan sige, at butikken er for stor. Altså det kommer helt an på, hvordan man egentlig har det. Så, men den butik, en af mine kollegaer, hvor jeg arbejder, vi er meget enige om, ikke at vi er kommet derned og være på udlån. Og så en af mine andre kollegaer, han skal også, der er Trax 2, sådan jeg kalder den, en af dem, som, ja, der jeg bliver ansat, så gik der nu, så bliver ansat en ny. Og ham kalder jeg lidt min work husband, men han er sådan kommet og gået lidt, fordi så skulle han noget andet, og så kommer han tilbage, og så fik han en anden job, men så kunne han ikke lide, og så kommer han tilbage igen. Så han er lidt sådan min
Han er sådan lidt work husband, men jeg tror også, han er yngre end mig, men jeg holder mig lidt sammen. Vi fungerer godt sammen. Vi sådan, ja, vi klikker godt sammen på den måde. Men nu skal han også derned, og så har vi fået et par nye ansat. Vi har fået 3 nye ansat. Det er meget godt. Så presset kommer lidt af, så man begynder, så jeg kan begynde at slappe lidt mere af. Og så en af de nye, han skal også ned i den butik. Jeg tror ikke, de to bliver særlig glade, fordi som ham, jeg kalder min work husband, han har ikke prøvet at være ned i den butik, som mig, en af mine andre kollegaer har været. Jeg tror, han vil nemt sige, at det bliver for meget, fordi sådan er det. Altså, vi er meget enige om, vi kan lide at være. Vi er meget enige om det. Det tror jeg. Jeg tror også, de vil have sådan, det er nu ikke på det der. Men ja. Men jeg har sådan, hvad har jeg egentlig gjort? Altså? Hvad har jeg egentlig lavet? Jamen altså, jeg har faktisk bare passet mig selv og prøvet sådan at få det mentale sådan lidt. Vi prøver at få os til at slappe af, og jeg begynder virkelig at komme ind i det afslappede stadie med hjernen igen. Og så har jeg været virkelig sådan on the roll med at skrive manuskripter. Faktisk jeg bare sådan, der kommer så meget inspiration, så jeg skal faktisk optage en audio i dag. Så jo. Og nu kommer sommeren endelig. Sommeren kommer endelig, og altså de løber noget af buld og brag her op til weekenden, så jo. Men vi får se, om det bliver til noget. Altså, det gør jeg faktisk ikke noget, der kommer lidt buld og brag. Det renser luften. Det renser luften meget. Så jo. Så jeg har ferie her til august. Så vidt jeg kunne se på min vagtplan. Der er ikke blevet lagt nogen vagter ind der for den sidste uge i juli. Og så lige den første uge i august. For jeg har sådan lige der været uge 32, 33, 34 ferie. Og hvis der ikke kommer nogen vagter der på med uge 31. Så har jeg jo faktisk en uges længere ferie. Men jeg får se. Altså, jeg får se. Men det gjorde der ikke noget. Så jeg har lidt planer om, hvad jeg skal lave her med min sommerferie. Jeg ved, at uge 33, der tager mine forældre på ferie, så jeg bliver lidt hussitter der. Så der kan være, der kommer lidt content dernede fra. Og så jeg bliver sådan midlertidig husejer med egen have, så tror jeg, at jeg godt kan lide at have min altan herude. Så, men det er bare sådan, at jeg skal køre lige hjem sådan, ja, sådan måske hver anden dag, eller sådan lige sådan, okay, vi skal lige have luftet ud, og planterne skal vandes, og ja, yeah, bare sådan lige køre hjem og sådan, lige slappe af i haven, forhåbentlig. Vi krydser fingre for, at det bliver godt sommervejr, det er ikke i august. Og så har jeg planer om, jeg har sådan en lille sådan vikingetema, om hvad jeg skal, sådan jeg har planer om, at jeg skal til Roskilde Vikingskibsmuseum. Der har jeg aldrig været, og jeg vil så gerne opleve det. Og så vil jeg tage til Trelleborg over ved Slagelse, fordi det er over 20 år siden jeg sidst var der. Det er over 20 år siden jeg sidst var der, og det var nemlig med min familie, jeg var der. Jeg vil gerne se, om der er sket noget siden da, og det må der jo næsten være. Altså, jeg har været inde og kigge lidt, og der er blevet lavet en del der, må jeg nok sige. Så har jeg også en idé, om jeg skal ned til Nykøbing Falster, må det være, for jeg vil gerne på Middelaldercenteret. Jeg vil gerne ned og besøge Middelaldercenteret. Det er også over 20 år siden, jeg var der. For det var med sådan en skoleudflugt. Det var med en skoleudflugt. Der vil jeg også gerne gå igen. Og så skal jeg skal faktisk også til Lolland, fordi jeg vil gerne lige, altså det er nær, jeg skal lige give en lille buket blomster til mine bedsteforældre dernede på den kirkegård, hvor de er begravet. Og så på samme kirkegård, der er mine oldeforældre også begravet, så jeg kan også lige lægge lidt. Det er lidt spooky, fordi min far, han er opkaldt efter min oldefar, min farfars far, som ligger der. Så det er lidt spooky at se sin fars navn på en gravsten. Lidt spooky. Det er sådan, jeg ved ikke godt, det er kun dig, der er oldefar, det er kun dig, det er oldefar, det er ikke min far, men det er stadig samme navn, så det er lidt spooky. Jeg ved ikke, om nogen af jer også har sådan med en forældre, der er opkaldt efter en oldeforældre, eller 10 oldeforældre, der bare sådan lige kommer med på den kirkegård, hvor man har familie begravet, så simpelthen pludselig sine forældre sammen, bare sådan, det er kun nok spooky. Så jo.
Der skal jeg også lige ned. Og når jeg sådan har planlagt for resten af min ferie, ja, der skal jeg bare afslappe, der kommer mere content her på den her kanal, fordi jeg har været lidt lag. Men det er jobbets skyld. Det har været virkelig sådan, det har virkelig været underlig tid på at arbejde, fordi okay, så har jeg pludselig, så har jeg, okay, jeg ser på min vagtplan, okay, jeg er fri, og så kigger jeg lige sådan et par dage efter, så er der pludselig en vagt, så er den dag, hvor jeg havde fri, blevet inddraget til arbejde. Og så og jeg har ikke fået noget at vide. Jeg er altid den, der faktisk får, det er underligt, for jeg er altid den, der får sidste ting at vide. Altså, vi har en kollega, eller tidligere kollega, skal jeg jo sige nu, for hun gik på ferie, så hun gik på ferie, og så vi sagde hej, og så kom hun lige ugen efter, okay, hun skulle nok bare lige have en lille snak og så handle. Og så fik jeg faktisk at vide en dag, hvor jeg måtte melde mig syg, at hun nu var sygemeldt på ubestemt tid. Jeg bare var for noget. Det har jeg da ikke fået ved. Jeg er den, der får sidst ting at vide. Det, altså, der er ikke ret meget kommunikation på den front. Så ja. Men nu begynder presset at læse sig. Der er kommet tre nye ansatte. Der er kommet to herrer og altså en ung pige. Jeg tror, hun er i 20'erne eller sådan noget. Hun har ikke ret mange vagter. Hvilket jeg synes er lidt mærkeligt. Hun burde faktisk have flere vagter, end hun egentlig har, skulle jeg mene. For hun har ikke været her. Hun har ikke været oppe i musikken i særlig lang tid, og jeg kunne se hende max på en hånd. Det er ikke meget. Så hun skal i hvert fald have flere vagter, vil jeg mene. Men ellers er presset blevet lettet meget. Det tror jeg, hvor vi også skal passe en anden tjek. Nogle af mine kollegaer, vi skal jo så på udlån. Så vi passer jo præst til to butikker, fordi nu kommer vi i sommerperioden, og grunden til, at jeg skal udlåne, det er, fordi så mangler den butik jo personale, fordi de har ferie. I den butik, så står de pludselig hov. Nej, det bliver ikke planlagt særlig godt, de der vagtplaner, vil jeg sige. Det skal der også arbejdes lidt på i Netto. Læg planerne lidt bedre, så der er flere, mere personale i butikkerne. Men det kræver så, at der bliver ansat mere. Men de der vagtplaner skal jeg lige tweakes lidt ved. Ja. Men ja, jeg har ikke rigtig meget mere at sige. Nej. Ja. Sådan ikke ud over, jeg har det faktisk fint. Jeg har det godt nok. Men lige... passer lige med, at opvaskemaskinen bliver færdig faktisk. Så vi kan nok gøre. Den tager lige sådan en minut og skyller vand ud. Det er godt at have en opvaskemaskine. Jeg kan ikke leve uden den. Det kan jeg virkelig ikke. Når jeg har andre planer på ferien, jeg skal læse. Fordi jeg er stadig i gang med Magnus Chase-serien. Jeg er stadig på etteren, og jeg har virkelig kommet over en spændende del i den. Og jeg er bare sådan, nå, så kom jobbet i vejen, og så blev mit stressniveau op, og så røg jeg angsten op. Det er lidt hårdt. Det er lidt hårdt for tiden. Det er lidt hårdere at skulle passe sit fuldtidsarbejde og så også skulle passe en masse andet. Og så passe sig selv egentlig. Og så det er vigtigt, at man lige kommer tilbage til sig selv og så selv. Jeg kom egentlig i gang med at lave lidt yoga. Nu er jeg udad igen. Det må jeg i gang med, fordi det hjælper så meget på min mentalitet. Så det skal jeg også ind i igen. Nu skriver vi juli her om lidt, så vi skal have lidt, som man siger, lidt summer body. Så jeg tror også, at jeg er meget tilfreds med min krop. Men det gør ikke noget, at der kommer lidt fedt af. Det gør ikke noget. Ellers er jeg meget tilfreds med min krop. Så jo. Jeg har faktisk ikke mere at sige for den. Det var bare sådan en lille opdatering, jeg lige kom med her. Nu skal jeg lige ordne opvaskemaskinen. Og så går jeg ellers i gang med at optage lidt audios, og så kommer den her video op snart, selvfølgelig. Jeg skal bare lige have den redigeret. Så ja, og så vi ses jo så i min næste video, når den endelig kommer op. Nu skal vi lige komme ind i opdatering her, så I ved, jeg er her stadig, og hvis I ikke kan finde mig på den her kanal, så er jeg over på min audio-kanal. Og lave lidt produktivt der. Ja. Og ja,
Men ellers kan jeg, hvis I gerne vil snakke, så er jeg jo på Instagram helt. Så er jeg på Instagram, I kan bare DM mig eller sådan, hvad I nu vil. Ja, men vi ses bare i næste video. Ha' det godt så længe, og god sommer.